Hvem er bedste, Simon siger? Versinger eller mig? Se videoen for at finde ud af det. Simon siger samtidig, at du skal like videoen og abonnere her på kanalen for flere videoer som denne. Få anskaffet dig noget mega fedt Tordenskjold merchandise på tordenskjold.dk/merch eller find et link i beskrivelsen. Sådan. Ja, kan vi gå? Jeg er klar. Der er en gut deroppe. Han er Simon. Simon siger, du må ikke overleve de her dobbeltsweepers, Torden. Ved du, hvad det betyder? Det betyder, at vi skal dø. Vi er inden for de næsten 15 sekunder hernede i bunden af timeren. Så skal vi dø. Ja. Hvem tager dø sidst, hva'? Hvem tager dø sidst? Jeg skubber dig, Torden. Hvem tager dø sidst? Jeg skubber dig, så du aldrig dør. Du når ikke at lægge mærke til at dø. Jeg døde sidst. Du er nået at dø. Nå, hvem af os kommer længst? Jeg tror lige, der var et eller andet ved at angribe. Hvem der kommer længst, det gør jeg. Det flyver der. Hvor står der? Simon siger, stå på den light tube. Det er ikke denne her. Light teal block. Der er nogen, der er døde. De farveblinde, Torden. De farveblinde. F i kommentarerne for alle de farveblinde derude. Du må ikke stå på den røde. Så skal vi stå på den røde, Torden. Nej! Det var fordi, jeg stod på en af jer! Hvor er det godt. Hvem nåede længst? Det tror jeg nok, jeg gjorde. Jeg stod på en af jer, Torden. Jeg havde sagt det samme. Du er spikesne. Kom nu. Dræb mig. Ja. Simon siger, du må ikke overleve spikesne. Og du døde der, Torden. Det var døde så godt at se. Døde mega meget. Men, hvad sker der? Jeg røg ud. Hvorfor røg jeg ud? Jamen, så han sagde, Simon siger, du må ikke dø af spikesene. Ej. Du må ikke overleve kuglerne, siger. Og så skal man gøre det modsat. Så skal jeg overleve kuglerne. Hvad? Du er ikke ind. Hvorfor er du inde? Det er ikke fordi, at den gav mig mulighed for at købe et ekstra liv. Det har jeg ikke gjort. Det er, Torden, den tilbød det. Den for sagde, hey, Versinger. Det var mega unfair, du døde der. Yep. Skal du ikke lige have et ekstra liv? Jeg kan ikke engang købe et ekstra liv. Det synes jeg. Det var nede det i hånden, ja. Det er cheater, Singer. Det var nemt, man. Beklager Simon deroppe. Du skal holde den 3 minutter endnu, jo. Jeg overleder. Simon siger, at jeg skal overleve den her spleef. Okay. Wow, det bliver også svært, når du hele lige. No. Og det er mig selv, der styrer, hvilke felter, der forsvinder. Ej, og så kommer de igen. Hvad? Hvad mener du ikke? Nej, jeg er ved at dø. Kan jeg hoppe? Okay, jeg kan godt hoppe. Nej, jeg er ved at dø. Gider du godt. Jeg kan hoppe over her. Simon bliver elimineret om 2 minutter, Torden. Jeg skal bare overleve i 2 minutter. Og kun så 2 minutter. Simon kaput, så er han. Stadig 1 minut og 15 tilbage. Vent. Simon siger, gå hen til burgeren. Hvor er burgeren? Ved du, hvad en burger er? En burger, det er den med ost. Det er en burger med ost. Pakket ind i et løg. 1 minut tilbage, så er Simon død. Simon siger, overlev laserne. Okay, Simon. Hvis du insisterer, Simon. Nej. Marmeladestrålerne kommer. Marmeladestrålerne? Det ligner noget gelé. Det ligner noget gelé-marmelade. Det er gelé-stråler. Jeg har lyst til... Det er gelé-stænger. Står du som spectator ude i kanten? Ja, jeg er spectator. Kaster du ikke lige en pandekage herind? Så nej, du får ikke nogen pandekage. Så arbejder han hen over læsen. En. Simon er død! Hurra! Det er bare lige for at fejre det, ikke? Nej, okay. Ja, okay. Vi skal have en ny rundtun, skal vi ikke? Hvor du så måske lige klarer den, ikke? Jeg siger ikke, at jeg er Simon, men... Har du købt det til at være Simon? Det har jeg da i hvert fald ikke. Det er ikke, fordi det står lidt i næste event, så jeg er den næste Simon. Du bruger så mange Robux-torden. Det har jeg da i hvert fald ikke. Men så køber jeg det også, så kommer jeg foran i køen. Det er hvis du gør det ikke. Hvis du kommer foran i køen. Oh my God. Prøv lige at overveje, hvis den sletter min. Det er bare at tænke, nej, der er en anden en, der har købt det. Der står, du vil være Simon i et game. Hvem har brugt flest Robux-torden? Det står, det bliver dig. Yes. Nej, det gør. Yes. Tillykke, yes. Torden. Kære Torden, fortæl os, hvad der skal... Simon siger... Hvad? Hvad? Hvad skete der? Hvordan mødte du os altså? Jeg havde valgt, Simon siger, at stå på en orange blok. Og så var det bare så... Det betyder, du er den næste Simon. Det ved jeg da ikke. Det ved jeg da ikke. Det er da sønt for dig, at din runde siger, at vi blev bare fuldstændig muset, mand. Ej, det er de 50 Robux mistede, det her, mand. Overvej, hvis det ikke bliver mig. det gjorde det så heldigvis. Og det var flot, der er. Okay, er I klar alle sammen? Det er tid. Fald i lavaen. Det står der i hvert fald ikke, mand. Hvad mener du? Du har da ikke snydet. Hvad? Det var ikke det, jeg valgte? Var det ikke det, du valgte? Og fald i lavaen!
Fald i lavaen! Eller det siger jeg ikke, men... Fald i lavaen! Du kan godt glemme det, kan du, man. Åh, der var ikke fald i lag. Pas på, de der ikke platform ikke begynder at dø. Det styrer jeg jo ikke, by the way, Torn. Gør du ikke? Ej, det bliver fedt, hvis du styrer det. Den min, den buber ikke. Jeg bliver her for evigt. Evigt altid bliver lige her. Torn, du bliver stående på den der. Jeg bliver stående på den der. Prøv at se. Ja. Tiden er ude, Torn. Vi er kun tre tilbage, og det var en rundt. 4 minutter tilbage. Jeg har myrdet så mange. Ej, var en god Simon. Ej, det kommer til at være dig mod mig lige om lidt, det ved du godt, ikke? Det er derfor, jeg er lidt fedt. Simon siger, en tsunami vil ikke invadere fra østkysten. Det gjorde den så. Du nåede ikke at flytte dig. Jeg nåede det. Nej, der er ingen, der kom tilbage efter en døde. Cheater, man. 3 igen. Nå, det er tid til at danse, Torten. Overlev diskoteket. Det var jo ikke Simon Thier, jo. Og så døde jeg. Hallo? Game bugget much? Nej, du er tilbage. Du dør bare midlertid. Du gjorde det rigtige. Det er helt rigtigt, jo. Ja. Jeg skulle lige til at sige, man. Jeg skal ikke stå på den ved. Der er en, der dør. De gør det. Simon siger op på platformen. Åh, man slider rundt, som om det er is. Woohoo! Det er is, Torten. Gå ind og skubbe ham blandt. Nej. Man kan ikke skubbe til hinanden, kan man? Jo, man kan. Nu er der lava dernede, Torten, så du kan skubbe ned. Skynd dig, hop ned. Hurtigt, hop ned af platformen, for at vi må ikke blive elimineret. Nej. Ej, lige ved at falde ud over. Kom nu ud med dig, man. Det er faktisk nøjerne, der bevæger sig. Det havde jeg ikke regnet med. Torten, er du klar? Du må ikke tage en mønt. Og så spawner der en mønt oven på mig. G. Nå, på den måde. Nej! Jeg havde ikke glemt. Undskyld, jeg havde glemt at læse højt. Det var fordi, jeg skulle vælge det næste. Hvad er det til at læse højt, jo? Okay, gå hen til æblet. Det er et lækkert æble. Jeg vil lyst til, det der var et æble, mand. Vi skal have luret dig, Torten. Vi skal have luret dig, som bliver... Altså, du ved godt, det er enten dig eller mig, der vinder det, ikke også? Ja. Simon siger, overlev diskoteket. Jamen, det er kun den hvide, der er dødelig. Det er kun... Det mener du ikke. Inden jeg redder mig. Jeg tror godt, du kan nå... Ja, du skal ind i minden, Torten. Okay, du kan. Hvad mener du, man? Jeg tror, det er en blå, der er dødelig. Du tror ikke, at den blå. Nej, Simon siger rønblå. Nej. Stop. Nå, gæt, hvem der vandt, hva'? Nej, tiden er gået! Det var ikke dig i hvert fald, man! Kæmpe uff, man! P.S. Du døde også. Yes, nice. Ja, okay. Men jeg vandt runden. Hvis jeg bliver skamet igen, ikke også? Ej, prøv at overveje, hvis der er nogen, der har lavet Squid Game, og så alt bare kostet Robux. Hashtag Scam Game. Der er lige luftet den idé. Ja, er det på tid? Ja, Torten, han vil gerne skame. Ja. Nu står du. Det... Okay. Den er en problem til Torten. Torten, du blev Simon. Tillykke. Scams. Simon siger, ikke overleve de der discofelter. Kom. Så skal jeg jo dø, Torten. Så Simon siger dø. Danser lige på hans grav. Er du klar? Er du klar? Yep. Jeg er klar. Simon siger, overleve spleefen. Oh no, not the spleef. Prøv at, vi kan godt arbejde sammen. Okay, de her respawner. Jeg kan følge efter dem her. Hallo, en eller anden får lige været singe ud med en. No. Han skal ikke overleve de her. Det bliver nemt, det her, Torten. Der var ikke oppe. Ned. Nej. Kom nu. Please, ryge ud. Hvorfor er det de respawn? Hvad er det for en spleef, hvor de respawner? Jeg har det. Og klart næste stå på en rød blok. Go. Nej, der er en, der døde. Han havde 11 millioner, Torten. Rip, man. Hvad vil du bruge 11 millioner på? Nej. Okay, så var jeg... Overlev kuglerne! Oh no! Skal overleve kuglerne næste 28 sekunder? Nej. Hvad skal jeg gøre? Jeg dør. Jeg synes, der er sten. Jeg hopper ind og dør med de andre. Jeg tror, du har prøvet mig der, man. Ja, det tror jeg nok lige. Det vil ikke regne i ørkenen. Vil det regne i ørkenen, eller vil det ikke regne i ørkenen? Og skal man overleve regn? Oh boy. Det gav ikke nogen mening. Det gav ingen mening. Hvad, man? Det regnede netop ikke i ørkenen. Og der var ikke Simon Thier foran. Okay, jeg nåede ikke at vælge. Simon Thier stod på lineblokken. Hvor er den? Nej, hvor er det åndfærd! Man kan ikke nå hen til den! Kom klar. Hvor meget har jeg smagt? Forresten, jeg er tilbage, fordi det var åndfærd game igen, Torten. Simon kan gå bagud. Simon siger, du skal ikke overleve sweeperen. Ja, det er jo sådan... Det er jo lidt ligesom at shippe tår, Torten. Og ved du hvad? Shippe tår var noget, man gjorde som barn, ikke også? Og Squid Game, der var det altså sådan nogle lege, man gjorde som barn, ikke også? Så måske kunne det være sådan en Squid Game lege, ikke? Er det den nye Squid Game? Er det det, du siger?
Ah, det er herligt, når han dør. Er det tillykke, Torben. Mange tak. Mange tak. Kun fordi, at jeg synes, du skulle have en sejr. Ja. Fordi jeg er allerede level 5. Ja, det er jo helt klart derfor. Jeg er faktisk jo level 6. Ja. Torben, kan man se heroppe i hjørnet? Eller man kan se... der er nogen, der er level 21, level 6. Jeg håber, du er klar, Torben. Den her, det bliver den sværeste af dem alle sammen. Ja, jeg er klar. Det bliver... Den der er nem. Jeg havde håbet, der var flere i overlevende. Bare lige hoppe over et eller andet. Det, jeg prøver... Hop. Jeg hopper over alt, jeg kan finde ud af at hoppe over. Du siger, hop over et eller andet, Torben. Oh. Oh. Det, det gør jeg også altid, når det er mig. Kan man sige, det... Hvad er det, jeg siger? Du må ikke overleve spiksene. Jamen, jeg prøver at finde dem. Kom nu, dræb mig. Tak. Hva? Det gør jeg jo heller ikke, men! Hey, jeg vandt! Hvad er det for den cheater game? Endelig spillet... Cheater Simonesser. Ja, hjælp mig. Jeg vandt fair and square. Totalt bugget game, men. Det er det eneste grund, det var vandt. Sidste game vandt det hele. Hvad tak, mener du? Tak, vi som vi ses i næste video. Hvis I synes, at Torben skal have revanche, så... Giv den her video, like og subscribe, og ses vi i næste video. Hallo, jeg kommer revanche, men.